så ruller jeg Ice Corner en gang hen over din fjernsynsskærm, så velkommen indenfor her i de næste 30 fantastiske minutter. Det er programmer, hvor jeg inviterer en person hen i studiet, som er i showbiz. Og showbiz, det er jo en vidunderlig verden, kan man roligt sige. Og det er jo typisk sanger eller skuespil eller nogle mennesker fra ugebladene, som I måske kender, som jeg har på besøg, som jeg lige laver et lille interview med. I dag, ja, der har jeg besøg af en herre, som er i countrybranchen. Han spiller countrymusik. Og så er han faktisk også tv-vært. Han har lavet rigtig mange fantastiske programmer igennem tiden, som Rabatten og Rene Ord for Pengene osv. Og så kan det jo godt være, at I allerede nu ved, hvem det er. Så velkommen til dig, Mark Snitler. Jo, tak. Du er jo ja, både sanger, men som sagt også tv-vært. Men du er jo i det her band, der hedder Memphis Boulevard. Der er I tre eller fire gutter. Og prøv lige at fortælle lidt om det her band, og hvem er de her gutter? Jamen altså, Memphis Boulevard, det startede for, jeg har lige været ved at kigge på det, jeg tror det er 15 eller 16 år siden, vi startede, hvor det ændredes. Det var et andet orkester først med nogle gutter, jeg spillede med i folkeskolen, men så skulle de noget andet, og ja. Så blev jeg nødt til at finde nogle andre. Og så skulle vi også have et nyt navn. Og så valgte vi, navnet kommer så, at vi spiller Elvis og Johnny Cash og rock and roll og den slags ned altså, fra Memphis. Altså det er sådan en stil, I godt kan lide sådan, personligt? Ja. Eller ja, det er jo ligesom mig, der samlede orkester, ja. Ikke? Så det er jo mig, der... Men de skal det. Vel også kan lide den type musik? Altså, er det ikke meget ved at spille et band, hvor man ikke rigtig bryder sig om den musik, man de spiller? De var heldigvis med på den, okay. Så det var fedt. Ja, ja. Og jeg fandt, det var en bassist, og så er der en guitarist, og så er der en trommeslager. Vi har så skiftet ud igennem årene, så lige nu, som det ser ud, er det kun bassisten og mig, der er de originale. Ja, er det nogle gutter, der har været mange år i branchen, eller hvad? Ja, det er det, de har spillet hele deres liv. Altså, der er ikke nogen af dem, der sådan lever af det. Nej, nej. Det er jo ikke så mange, der gør i dag. For nej, musikken. Det kommer i hvert fald an på, hvordan man vil leve. Ja. De fleste har et job ved siden af. Ja. Og to af dem, de har også kone og børn. Og det koster. Ja, det gør det. Men hvad laver du så til daglig? Du har vel også et eller andet ved siden af, har du ikke det? Lige nu har jeg ikke. Nej. Altså, det vil sige, at jeg er i gang med at lave Aarhus Festuge-revy, som spiller i Aarhus Festuge. Ja. Men det er ikke noget, man tjener på. Det er frivilligt. Okay. Ja, jeg har haft, altså jeg har jo, som du sagde, lavet tv. Ja, det kommer vi selvfølgelig også ind på lidt senere i interviewet. Ja, og så har jeg lavet eller arbejdet i børneinstitution, i fritidsklub og ungdomsklub okay. i Rigskov. Ja. Det har jeg gjort igennem de sidste 15 år. Okay. Så meget fleksibel, hvor jeg kunne sige til min chef, at jeg vil gerne have 27 timer eller 15 timer, og kan jeg lige få fri i morgen, for jeg skal ud og spille. Ja. Så det vil sige, at din dagligdag, det er ikke sådan en kedelig dagligdag, hvor alting det bare går efter en snor, hvor at de ligner hinanden alle dagene? Nej, altså det prøver jeg at gøre. Den er varieret sådan? Jeg varierer den lidt. Selvfølgelig, hvis der er nogen, der... Jeg kan sagtens se, når man har et godt liv, og man har kone og børn, jamen, så er det jo det, man... Så er det det, man gerne vil, og så er det jo fint nok, at tingene kører lidt rutinemæssigt. Men ja. Jeg prøver at holde åben, så jeg kan... Lave spontane lidt ting. Med tingene. Lige præcis. Ja. Begyndte at vinterbade her sidste vinter. Ja, ja. Så det var da noget nyt. Ja, det er jo også god motion, kan man så sige. Det får i hvert fald hjertet til lige at banke lidt. Ja, det er jo det. Men altså, musikken, det er jo sådan en country-rock-musik. Ja. Og det er du bare vild med. Det er der altid lagt til dig, den type musik, der eller hvad? Ja, altså det startede med Elvis tilbage i, hvad gik jeg i, 8. og 9. klasse. Hvor jeg så noget med ham live fra 70'erne, hvor jeg blev virkelig ramt af ham og dyrkede det helt vildt meget. Og jeg klædte mig lidt ud dengang, og vi startede helt dengang med at lave et Elvis-band, hvor vi bare for sjov en gang skulle prøve, hvor jeg klædte mig ud som Elvis, og så var der et skoleorkester, der skulle spille, og det lød af helvede til. Men altså, vi fik dramaholdets piger til at stå og skrige, og fik pisket en stemning op. Okay. Men så er det ligesom gået videre igennem Elvis. Altså det er jo både, Elvis er jo rock, og så er det også country. Og så begyndte jeg sådan også at lytte til Chuck Berry, fordi han havde lavet Johnny B. Goode, og så blev det Jerry Lee Lewis. Ja. Og så Johnny Cash blev jeg også rigtig, rigtig stor fan af. Men man kan vel rundt og sige, musiktypen, nu er du jo en ung gut, jo ikke? Altså man tak. Kan vel rundt og sige, at du burde vel egentlig lytte til noget pop og noget dance og sådan noget, gør du ikke det? Det burde jeg. Og jeg har også tit, kan jeg godt fortælle dig, stået inde på diskoteker en fredag eller lørdag aften og tænkt, hold nu, hæft noget lort, det er det her. Hvad laver jeg her? Ja. Hvorfor kunne jeg ikke bare synes, det var mega fedt, det her musik? Ja. Altså danser man alligevel ikke, men... Ja. Nej, men det er, jeg har en lidt gammel retro musiksmag.
Okay. Men jeg lytter slet ikke til, altså når jeg kører i bil og hører radio, så hører jeg jo, hvad de spiller på, ja, på lokalradioen og på P3. Så det kan du stort set ikke lide noget af det? Jo, altså jeg kan godt lide det, og jeg kan godt lide at gå ud og høre musik. Mm. Altså at tage ud og høre orkestre, som jeg ikke kender. Men ja, jeg sætter det aldrig på derhjemme. Nej, okay. Det er kun Elvis og rock and roll og gammel country. Og... Ja, ja. Men altså, I laver jo også jeres egen sang. Ja. Selvom I selvfølgelig spiller det her kopimusik, som der selvfølgelig er masser, der gør, når de er ude og optræde, så spiller de mange af de her sange, som alle mulige mennesker, de egentlig godt kender, ikke? Men I har selvfølgelig også jeres egen sang. Og hvordan er det sådan ligesom at mixe lidt det her, de to ting? Jamen, det er egentlig ret fedt, fordi de sange, jeg har skrevet, hvad er det blevet til 4 sange, så det er jo ikke den overflod af sange, jeg har lavet, men det, du ved, det er en begyndelse. Det vil sige, så kunne du også lige prøve det af sådan undervejs, da, hvad siger publikum nu til det her? Fordi vi har jo efter så mange år, vi har spillet, fået en fanbase, især i countrymiljøet. Ja. Og så var jeg i Texas for nogle år siden og kørte rundt alene, og der skrev jeg en sang, der hedder All of Texas. Okay. En stille ballade, en lille vals. Ja. Og så den passede meget godt ind i det der country. Okay, okay. Jeg synes, at næsten vi skal krydre udsendelsen med nogle af de her klip, du har taget med, hvor I er ude at spille, ikke? Jo, der er faktisk et klip med lige præcis den der All of Texas. Det er nede fra Berlin til sådan en country music. Jeg synes nok, jeg kunne føle det. Ja, der ligger noget der, noget tysk der. Jamen, det kan jeg se, I får det her. All of Texas around me, and I got nothing but blue skies up above. But the only thing I'm dreaming of is to have you. One more time, man. I said I've got all of Texas around me, and I've got nothing but blue skies above. Well, the only thing I'm dreaming of. All of Texas fik vi så her. Og du er ude og optræde de her 30 gange i løbet af et år, ikke? Jo, altså når folk spørger, hvor meget vi er ude at spille, så bliver jeg altid sådan lidt, hvor meget er det lige at prøve at tælle? Men det er svært at sige præcis, men det er de der 30-40 gange om året. Ja, ja. Og det er meget passende for dig, synes du? Lige nu vil jeg gerne mere. Ja. Jeg havde det job der i fritidsklubben indtil for et års tid siden. Mm. Men hvor jeg dels på grund af skolereformen skulle stoppe, og der var lige nogle økonomiske ting. Mm. Og så var jeg også bare klar til at skulle noget andet. Ja. Men det betyder så, at nu lever jeg jo så af at skulle spille. Så der må godt komme nogle penge i kassen. Ikke? Så det er også derfor, jeg er begyndt at tage ud selv og lave noget Elvis. Så lidt solo også der. Ja, ja, man skal kunne lidt mange forskellige ting. Ikke? Men sådan er det i den branche. Det er, at man må ride lidt på mange heste for ligesom at få det hele til at hænge sammen. Ikke? Jamen det tænker jeg. Altså musikere, skuespillere, performer. Altså, det kan se man jo også meget skuespillere, ikke? Jamen, hvis ikke de har noget på teateren eller film, så laver de reklamer. Det er ligesom den her branche, den er sådan lidt, du ved, altså når man først starter et sted, så åbner der sådan nogle flere døre, så kommer man ind nogle flere steder, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja. Nu er I også sådan 3-4 gange ude at spille i Tyskland om året. Ja. Altså... I kan godt lide at spille for tyskerne. Jamen altså nu, det er faktisk det klip, vi lige så der med All of Texas. Det var fra en musikmesse, countrymusikmesse nede i Berlin, hvor vi har været nede igennem de sidste 4-5 år. Ja. Hvor vi har fået en tysk booker, en lille dame, som kører rundt i hendes varevogn forskellige steder. Vi har været helt nede i Harzen og over tæt på den polske grænse. Der ligger sådan nogle store westernbyer, Pullman City, hvor vi har spillet der, og så ellers rundt på forskellige spillesteder. Okay. Så der kører vi ned typisk ned til Flensborg, og så leger vi en bil der, og så kører vi videre til Berlin og bliver samlet op af hende. Og jeg tror også, du kan lige se, jeg har taget et billede med, hvor vi sidder i en bil, godt krympet sammen. Vi sidder godt tæt der. Man kan godt se det. Vi sidder lidt tæt, fordi vi har vores guitar og bass og sådan noget der med, ikke? Ja. Så man sidder lidt tæt. Ja, det er klart. Men det er fedt. Det er fedt at komme ud og spille i andre lande og komme ud og se noget andet. Ja, det er jo det. Det er jo det. Du har faktisk også været i England, hvor du sådan lige spillede med et band sådan lidt for sjov. Hvad var det for en episode? Jamen det var, jeg spillede på et tidspunkt i Tyskland faktisk med et orkester, der hed International Line, som hende bookeren, vores bookeren, hun sammensat. Der var en fra England, der var en fra
Holland og en fra Italien, og så hende selv. Hun synger også fra Tyskland, og så mig. Der ligesom skulle være international line, og så spille line dance musik. Ja. Og der er bassisten, som var fra Italien, han bor så i England nu sammen med trommeslæren, eller de bor der begge to. Og efter det band gik i opløsning, så var de sådan, kom til England, kom over til London, så spiller vi et par gigs, og det kunne være sjovt. Mm. Og det gjorde jeg så. Og så mens jeg var der, så kom jeg også ud og spille med en trommeslæren spiller i sådan et Elvis impersonator, Elvis tribute artist orkester med en, der hedder Rob Kingsley. Ja, det var lige dig jo. Det var ret fedt, og det var faktisk også fedt, fordi der var jo en Elvis. Han var, det har jeg også et billede, hvor jeg står sammen med ham i hans blå Elvis-dragt. Ja. Hvor jeg fik lov til at spille bare sådan rytmegitar i orkestret. Så det var ret fedt at prøve at være lidt mere i baggrunden, for jeg er vant til at være... Ja, du er vant til at være, til at være foran, ikke? Ja, ja. Der kunne jeg slappe lidt mere af og bare tænke, han skal nok... Men der fik jeg så blod på tanden, fordi nu så vi lige, at jeg stod sammen med ham. Mm. Så efterfølgende så spurgte han mig, han var skotte, eller er skotte. Mm. Og han vidste godt, at jeg var vild med de der dragter. Så sagde han, oh, so Christ, laddie, you wanna try the suit, laddie? You wanna try the suit? Så var jeg så, yes! Så han sagde, du prøver bare. Jeg fik hans hår og paryk og bakkenbarter på. Og det kan du også se, det billede her, hvor jeg har fået dragten på. Ja, nemlig. Ja, det er godt. Så det var blod på tanden til, at jeg tænkte, sådan en dragt skal jeg have. Altså, det er nogen, der har købt i USA og lavet derovre af nogen, der har de rigtige tegninger til at lave dem. Ja, Så det var fedt at opleve det, og komme over til England også. Det skal jeg igen også. Ja, ja. Men var det ikke sådan lidt, altså nu kom du sådan lidt i baggrunden der, bliver det ikke sådan, hvis du nu skulle forestille dig, at du kom det sådan permanent, vil det så ikke være lidt kedeligt, når du nu er vant til at være frontfigur? Det vil jeg vende om. Altså hvis det var fedt og nogle flinke mennesker, og så må man sige, hvis det også gav nogle penge, at den bliver man nødt til at tage med ind over, altså så vil jeg da gøre det. Okay. Hvis det var med noget musik, jeg kunne lide. Ja, okay. Men det er selvfølgelig svært, når man først har været... Det var det. ...været den frontman, og så skulle gå i baggrunden. Ja, det. Jeg skal lige foran her. Hallo. Ja. Vi skal lige bringe et lille klip mere fra jeres fantastiske musik, ikke? Ja. Så kan jeg se, at vi krydrer den lige lidt specielt her. Så jeg ved, at snart kommer en og spørger, om vi kan det med den lille hund og gamle mand. Og det kan I tro, vi kan på Holly Country Festival. På en markedsplads, hvor jeg er færdig med at spille, så jeg kolder mod vaskinen og snapper af. Jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en anden lille hund tog på mig og sagde, hej du stille, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det for jeg mener med det ord? Og herren kommer livets namme, og manden er hvordan den vende jord. Ja, det var jo godt musik. Var det ikke Teddy Edelman, der lige kom frem der på scenen? Det var lige præcis jo Teddy, der kom. Og det er, altså klippet er fra Kolding Country Festival, hvor vi har spillet i mange år. Og så en sang, jeg har skrevet på dansk, der hedder Taxa til musikken. Der kommer der et vers, hvor jeg synger, at vi har spillet her før, så jeg ved, at der snart kommer en og spørger, om vi kan den med den lille hund og gamle mand. Ja. Og det er jo så henvisning til himmelhunden. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så Teddy var der alligevel,
på festivalen, og så havde vi sådan spurgt, om ikke han ville komme ind, og så gik vi over i Himmelhunden sammen med ham, og han kom, som man kunne se, en hel gruppe af mennesker. Ja. Så det var fedt lige at få ham ind. Altså, han er jo en gammel rotte i fadet, og han klarer det jo ganske fint, til trods for, at han har haft blodpropper, men han vil gerne, altså han bliver ved. Ja. Men det er også det, den branche, man kan måske ikke rigtig undvære, når man har været i det. Det tror jeg ikke. Nej. Altså, så han er nok rigtig glad for lige selvfølgelig skal man stoppe på et eller andet tidspunkt, og man skal heller ikke køre rovdrift på ham, men nej. Hvis han selv har lyst til lige at komme op og kippe med fladet, så er det jo fint. Der er også noget med, at I gerne vil ud og spille i Norge og Sverige, ikke? Jo, det kommer så af, at vi hvert år spiller vi op i Skagen på Buddy Holly, sådan et 3-etagers diskotek, hvor kælderen det er for de lidt ældre, 25 plus. ja. Og den hedder Rock'n'Roll-kælderen. Og så bliver de yngre, jo længere du kommer op. Jamen, så går man op i stueetagen, og så, så er det sådan noget der. Men vi holder os for det meste nede i kælderen. Ja, du må jo holde dig i kælderen så jo, ikke? Lige præcis. Ja, ja. Og der er der jo mange svenskere og nordmænd, der kommer sejlende. Og de ser jo altid, at vi skal komme til Norge. Og, okay. Og det så vil jo også være oplagt. Ja, og så især fordi Norge, de har altså lige lidt flere penge at gøre med. Så de nærmest inviterer til Norge, fordi de gerne vil have, at de skal komme? Altså, jeg vil sige, de kommer med nogle hints. Ja. Vi er ikke sådan helt blevet inviteret endnu. Nej. Der er lige sådan nogle lidt svære ting, man lige skal forholde sig til. Ja, der er noget med, at hvis de skal til Norge og spille, så er der noget med, at de skal betale et eller andet gebyr for at få jeres instrumenter ind i Norge, ikke? Jo. Og altså, det er faktisk ret mange penge. Du har ikke lige 100% sat det ind i reglerne. Kan jeg lige føle det? Jamen, det er du har fuldstændig ret. Jeg kan godt føle det, ikke? Og det skal du lige have fundet lidt mere ud. Men der er et eller andet med noget gebyrværk. Om du får penge tilbage, eller det er et års gebyr, eller det er du ikke helt klar over. Det er simpelthen noget med noget skat. Ja. Og sådan som jeg kan forstå det, så er det fordi, at tingene er jo dyre i Norge, og instrumenterne er dyre der. Så jeg tror simpelthen, de er nervøse for, at man kommer op med sine ting, og så sælger dem. Ja. Så de vil være sikre på, at man tager sine ting med hjem igen. Så det er, altså det er en 7-8.000. Ja, men man kan også godt forestille, at det ville måske være lidt surt for alle de der butikker, der sælger instrumenter i Norge, hvis I nu gik op og solgte nogle hver gang. Det er rigtigt. Det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Det skal jo hænge sammen. Ja, det er det. Men det har vi til gode at komme derop. Ja. Mark, nu har jeg jo sådan nogle spørgsmål fra mennesker, jeg møder sådan en gang imellem, og de siger til mig, Jein, vi kunne da godt tænke os at sidde i den stol, du sidder i, og vi kunne da godt tænke os at spørge din gæst om et eller andet. Og så siger jeg, at jeg har løst problemet, fordi jeg skriver bare lige ned, hvad det er, jeg vil spørge om, og så kan jeg jo lige spørge selv, når jeg kommer i studiet, ikke? Ja, så nu kommer der... Det er jo et spørgsmål fra en af de mennesker, jeg møder, ikke? Ja. Kan du lide at sejle, er det en, der gerne vil vide? Det er jeg glad for, det spørgsmål. Det kan jeg nemlig godt. Det kan du godt. Det er ikke sådan, at du bliver søsyg eller noget? Nej. Nej. Altså, jeg har, det er jo så især på Englandsfærgen, eller hvor man nu sejler man stadigvæk til England. Ja, det kan man vel godt. Ja. Jeg synes faktisk, det er mega sjovt. Ja. Så du er lidt... Der, altså, ja, helt op foran også i mindre både. Er du så vandmand rigtig også? I de stjernetegn? Nej, jeg er stenbuk. Okay, det er jo det samme som mig. Er det rigtigt? Ja, det er da værre noget, hva'? Vi, fra den vi vil gerne være sådan lidt frontfigurer, ikke? Jo. Kan du lide kunst? Nej. Det kan du ikke. Du er ikke den store kunstner. Altså, det kommer lidt. Altså, jeg kan da godt. Jeg synes, at det er vigtigt, at man har noget på væggene, selvfølgelig. Men, men jeg har det sådan, hvis jeg går ind på et museum, så kan jeg godt hurtigt blive sådan lidt. Ja. Så du vil falde i søvn. Det er ikke lige noget, der inspirerer dig sådan helt vildt. Nej. Nej. Det er ikke underholdning for dig sådan rigtig. Nej. Nej. Okay. 2001. Der var du til casting inden for TV. Der skulle du simpelthen være TV-vært. Ja. Så du gik til casting, og så der var det noget med nogle 20 styk programmer af et eller andet. Hvad var det? Prøv lige at fortælle lidt om det. Det var jo Danmarks Radio, der søgte en vært til noget, der skulle hedde Rene Ord for Lommepengene. Ja. Som var sådan ligesom en ungdomsbørneversion af det program med Henrik Dahl, der hed Rene Ord for Pengene. Mm. Og det var sådan et interaktivt tv-program. De skulle have afprøvet nogle digitale udfordringer, nogle digitale ting, de kunne, hvor man kunne sidde derhjemme med en fjernbetjening, og hvis man så havde sådan en digital boks, hvor vi havde sat den, så kunne man quiz med på den måde der. Ja. Og frem for at bare søge, du ved, på tv og melde jer til casting, så gik de sådan og spurgte lidt i deres egen kredse, og kender du nogen, vi kunne tage af, fordi vi gider ikke have flere tusind ansøgere. Nej, nej. Og så var der en, jeg havde lavet lokal tv med i Aarhus, som nu var kommet op på DR. Mm. Og han sagde sådan lige, ham Mark der, ham lavede vi faktisk noget med der. Prøv at ringe til ham. Ja.
Så jeg blev ringet op af Danmarks Radio. Så det er jo lige den anden vej rundt, ikke? Det er ret cool, ikke? Ja, det er den. Det er ret cool, det er den, man bare sidder og venter ved telefonen. Og venter, ringer den. Og det gjorde den sgu. Ja, ja, ja. Så det var fedt. Og så spurgte de, om jeg ville komme op til den her cast. Og det er jo ikke sådan, at du troede, det var en joke i starten, vel? Nej. Nej. Nej, det var det faktisk ikke. Nej. Du vidste det også godt, inden at... jamen altså, det er klart, de ringede. Selvfølgelig ringede de. Hvorfor ringede de først nu? Ja, hvorfor ringede de først nu? Men det var så det her, og jeg havde lige været til faktisk en audition på en musical lidt før, hvor det ikke gik særlig godt, fordi jeg ikke havde forberedt mig nok. Nå, okay. Så jeg forberedte mig jo død og pine rigtig godt. Så du kunne bare det der? Altså, hvad er det, du skulle igennem? Jamen, jeg skulle have forberedt noget tekst, og så havde de fået en ind i studiet, hvor de fortalte mig, at det, fordi det var et forbrugerprogram, det der Renord for lommepengene, at det var en legetøjsfabrikant, som havde nægtet at give noget legetøj tilbage til et barn, selvom det var defekt. Okay. Så jeg måtte godt gå lidt til ham. Det viste sig, at han bare var en skuespiller, de havde hyret. Ja, ja, ja. Men jeg sad så der, jeg havde lavet sådan nogle, i bedste David Letterman-stil, havde nogle kort, som jeg også kastede sådan over. Altså jeg var sådan lidt frisk i det, ikke? Og gik lidt til ham. Og, og så, ja, så skal de jo vælge den der, altså det der med at være på tv, det er jo både med at kunne brænde igennem linsen, ikke? Og, ja, ja, det og være lidt frisk. Ja. Så der valgte de mig, og så lavede vi de der 20 direkte udsendelser. Ja. Ja. Det var det fedt, må man sige, ikke? Altså, det var en fed følelse for dig, ikke? Det var vildt, og nu er jeg jo vokset op i Aarhus, og jeg har jo tit kørt forbi Danmarks Radios bygninger deroppe i Aarhus Nord, og så pludselig få lov til at komme derind og ligesom være i centrum i det store studie. Ja, det må have været en sjov følelse, ikke? Rabatten har du jo faktisk også lavet, og det er også rigtig mange af jer, kan jeg se, at ude, som garanteret har set Rabatten, ikke? Og han sidder faktisk lige her, ikke? Mark. Og hvordan var det at lave Rabatten? Jamen det var også, nu vil jeg sige, der er en del, der har været efter Henrik Dahl, der havde det først, har der været en del værter indover. Så det er okay, hvis man ikke helt kan huske, om hvem af dem jeg var, for der var en anden Mark også på et tidspunkt. Ja, okay, okay. Men det var fordi Henrik Dahl, han var sygemeldt, sådan meget akut en sygemelding, og så skulle de simpelthen have en ind og spurgte mig, om jeg ville komme til den her endnu en casting. Sådan er det jo. Man skal jo til castinger i. Men så var du ligesom inde i... Ja, så var du ligesom i rutinen der, ikke? Eller hvad? Jo, altså de vidste jo, hvem jeg var, og så var de desperate, og det hjælper jo altid. Og det er altid nemmere at få noget, hvis de er lidt desperate. Okay. Men jeg kom op, og audition gik ud på, at jeg skulle stå og lave smagstest op i et storcenter. Ja, og det er jo sådan tit det eller andet med de billige mærker og de dyre mærker. Ja. Og det jeg lagde mærke til, for jeg har jo også tit set det. Og der var det tit, at det var de billige mærker, der vandt. Og det var dem folk, de bedst kunne lide i hvert fald, ret ofte. Og det er jo lidt vildt, altså det gik ud på, det var jo ikke sådan, det gik ud på, at de billige mærker tit faktisk, lad os tage sådan noget brød for eksempel, så har man Schulstad på den ene side, og noget der hedder noget andet billigt på den anden side, og det er pakket ikke helt så pænt ind. Og, nej. Men hvis du kigger bagpå, så er det stadigvæk fra Schulstad eller Kobær, eller hvad det nu hedder. Så producent. Det er sådan set bare en discount, så det vil sige, dem, der betaler for noget, der er lidt dyre, det er bare fordi, det er pakket lidt pænere ind, og det har været i reklamerne, og der er blevet gjort opmærksom på det, fordi reklamer skal opbetales af forbrugeren, for eksempel. Ikke? Til en vis grad, ja. Altså, man kan godt, hvis man læser på, så er der måske lige lidt mere eller mindre af noget i, men den smagstest gik jo så ud på, jamen, kan folk smage forskel på noget, der måske er dobbelt så dyrt? Ja. Altså, det er jo ligesom bilmærker, ikke? Altså, Volkswagen har Skoda. Ja, ja, men det var da også sjovt at komme ud og møde folk der, ikke? Det var fedt på en anden måde, fordi der var jeg mere ude og skulle bruge mit hurtige, sjove... Jeg er faktisk ret hurtig og sjov i det, når det tager mig. Ja, det er jo det. Og der skulle jeg ligesom jo gå til folk. Folk, ikke? Ude på gaden der og i supermarkedet. Og lige få dem til at komme hen og sige noget gas. Og det kan faktisk godt være lidt svært en gang imellem, kan det ikke det? Jeg synes, det var svært lige i starten, fordi det der med at skulle gå hen til folk i deres, du ved, jeg har det selv, hvis jeg går på gaden, og der kommer alle dem der vil, hey, vil du ikke lige, har du lige 5 minutter, hvor jeg synes, fordi man ved godt, det er fordi, de vil have, at man skal købe et eller andet, ikke? Ja, og så er det lidt nemmere, når man står med et kamera, eller en kameramand, og en mikrofon, og folk siger, nej, og kommer det på fjernsyn, hvornår bliver jeg sendt? Ej, hej mor. Kom, nu skal jeg passe på, jeg kommer til at røre med mikrofonen en gang imellem. Så var det måske lige før, at de stod i kø, eller hvad? Altså, man kunne i hvert fald godt nogle gange se nogen, der sådan gik. Ja. Nu har jeg mulighed for at komme i fjerneren. Mange gange. Nu har jeg lige netop mulighed for at komme i fjerneren. Ja. Campingprogram, det har du faktisk også lavet. Ja. Altså, nu har vi jo så mange fantastiske campister her i Danmark, hvor I bare elsker at tage på campingtur.
Og så har du jo lige netop lavet et program med det. Ja. Ja. Hvad var det for noget? For jeg kan jo ikke sådan lige selv helt huske det. Nej, men det var Anja Thordal, den dejlige kvinde. Hun var vært på det. Mm. Og så mit job i det, det var ligesom sådan en campingelev, nybegynder. Hvor jeg så var sammen med en, der hedder Anne Vibeke. Mm. Som har lavet rigtig meget camping på DK4. Ja. Hende og hendes mand og børn tager rundt i hele Europa og verden og kamperer. Jeg tror, hun har kamperet i 700 lande eller sådan. Jeg vidste slet ikke, der var så mange lande. Men hun skulle ligesom lære mig op i camping. Ja, okay. Så det var igen, der var en journalist, som var stod for den del af programmet. Mm. Og han hver gang, jeg skulle ikke forberede noget, jeg skulle bare møde op. Nå. For eksempel så var vi her i Silkeborg og Rokano. Ja. Det var faktisk en af de federe og flottere programmer at lave. Ja. Det var fedt at være ude på. Ja, fordi Silkeborgsøerne er jo flotte. Ja, det må man sige. Altså, der er ikke meget, der kan hamle op med det, vel? Nej, det er der ikke. Så det, der var vi her, og så skulle jeg bare... Jeg fik at vide af ham, jamen, kan du ikke lige spørge hende om, hvad skal man have på, og hvad båden lavet af, eller hvad skal man bruge den til? Ja. Og så wingede vi den bare. Super. Mark, vi skal lige have et lille klip mere af dit fede musik. Ja. Og det er jo selvfølgelig til jer fantastiske mennesker. Tjek det ud. Kan vi få en taxa til musikken? Og en bajer at gå hjem på? Vores bassist er faldet om. Tak fordi I kom på den her bar i Åbenbro. Vi er nået til sidste sang. Den kan godt gå hen og blive lidt lang. For vi skal trække den til klokken 2. Men hvad fanden gør det, når bare sang den er god? Here we go. Og hvis du græder om natten, så er det sikkert fordi du havde et mål med livet. Nu ser det ud som... Ah, men det er jo bare, man bliver godt humør, når man hører det her musik. Det må man sige, Mark. Tak. Men musikbranchen, jamen altså, nu er udsendelsen jo ved at køre på de sidste sekunder. Nej. Eller sidste minutter. Jo. Jeg vil bare være færdig. Ja, ja. Tiden er fløjet. Ja, det har været hyggeligt, det må jeg så sige. Men du har jo også været i musical. Matador har du været med i. Altså, dog ikke den rigtige serie, men hvor I har spillet det i Silkeborg. Lige præcis. Og revy har du været med i. Og, altså, du har fingeren på pulsen rigtig mange steder. Men vi kan simpelthen ikke nå mere, Mark, så jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Det har været spændende at høre om dit fantastiske liv som sanger og tv-vært og så videre. Og ja, det har jo været rigtig spændende. Så i hvert fald tak for det. Jamen tak, fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Og til alle jer fantastiske mennesker ude foran skærmen, I ved jo godt, jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted. Og hold jer nu munter og pas rigtig godt på hinanden og måske forkæl hinanden lidt ekstra meget. Det er altid godt. Men vi ses jo. Ha' det godt. Hej så længe. Jamen, Mark, det gik da super godt. Nu tænker jeg lidt på, det der branding-værk, det er jo lidt inde i, ikke? Okay. Og når du nu tager ud og optræder for folk, ja, så synes jeg, det kunne være rigtig fedt, hvis du havde en lasso med. Og så simpelthen midt under, når du optræder, så simpelthen tager lassoen frem, og så fang en af publikum, og så træk vedkommende op på scenen, og så synge duet med vedkommende. Det kunne også se, det vil give noget helt, helt andet i dit show, ikke også? Jo, ja. Så skal jeg bare have en med sådan en lasso. Ja, ja, men det skal du selvfølgelig have lært, ikke? Jo. Men det vil give noget helt nyt, og det er ikke noget, man sådan rigtig har set før, tror jeg ikke. Og så kan du godt se, at der vil måske være folk, der vil komme til dine shows, kun for at håbe på at blive fanget af den lasso. Ikke? De vil faktisk stå i kø og foran, ja, det, ja, det, er faktisk det skal du regne med. Det skal du regne med. Så. Lasso? Det skal jeg ud og have. Det skal du have. Hvor køber man en lasso? Jeg ved det ikke, men det kan du garanteret google dig til. Det kan jeg da stjæle, når vi er ude i en af de der cowboybyer i Tyskland. Det. Mark, vi skal skåle for det. Ja, jamen... Og dit kommende band. Mange tak. Skål.